Det var rygdag i Danmark i dag, og hele landet skulle vi så lære at sørge for ryggen endnu en gang, han har sagt. Vi tog til Nakskov, der lavede de rygøvelser til takten fra en afrikansk dansetrup. Det er blevet en sag for alt personale på Nakskov Sundhedscentre at have en glad ryg. En glad ryg er en stærk ryg, og en stærk ryg giver færre sygedage. Men en stærk brugsryg kræver daglig motion og træning. Og i dag var det til inciterende afrikanske rytmer fra Vestafrika og Togo. Det var meningen, at alle skulle danse med på årets rygdag, for det var den, man fejrede. Men de, der var over den allerførste ungdom, foretrak nu at se til siddende. Men de er ikke altid passive, de gamle. For i det rygprogram, som Nakskovs 400 kommunale sundhedsarbejdere igennem flere år har lagt stor energi i, kræves også de gamle samarbejde. Før løftede de ansatte sådan her, og det gik ofte galt. Nu sker det sådan her. Skub dig tilbage i stolen. Førhen for et par år siden, der var det hjælperne, der var det mest aktive og gjorde arbejde og gjorde det tunge løft. Og nu er det borgeren, der er så aktiv som muligt. Og derved skåner det også hjælperne. Og tunge sengeløft klarer sig af bevidste og trænede medarbejdere sådan her i dag. Parallelogram, det vil sige, hvis jeg trækker skråt ud til den side der, og du trækker skråt ud til den side der, så skulle det resultere i, at Gerhard ryger op. I 98 der havde vi 25 arbejdsskader, som gav 194 sygedage, og i 99 var det faldet til 20 arbejdsskader og et fald på 26 sygedage. Har I set den alle sammen? Sådan noget honoreres af pensionskassen Pensam og fagforeningen Forbundet af Offentlige Ansatte. Så på alle sundhedsarbejdernes vegne modtog ledende fysioterapeut Jytte Skov Larsen Herkulesprisen. Og der var frisk frugt, afrikansk kaffe og couscous på festmenuen. Og en rigtig dansk lejlighedssang. Når vi skal løfte tunge ting, metoden her er god. Gå ned i knæ med lige. Tænker du altid på at bevæge dig rigtigt og skåne din ryg? Altså, efter vi har haft alt omkring vores forflytninger, jamen så bliver det simpelthen en bevidst ting af ens tilværelse, at man tænker, hvordan man går og hvordan man står. Og selvfølgelig har jeg skavanker ligesom alle andre og laver nogle forkerte bevægelser. Men der må være en eller anden, der sidder og prikker mig på skulderen og siger, nu er den gal igen. Har du aldrig ondt i ryggen? Nej, det har jeg ikke. Aldrig nogensinde. De her glade rygkampagner, de startede i 1994, og siden er antallet af invalidpensionister, nu kommer lige nogle tal her, siden er antallet af invalidpensionister med rygproblemer i Pensam faldet med 44%. Til sammenligning er tallet kun faldet med 8% for befolkningen som helhed.